I dag vil vi vise, hvordan man laver en blyantholder ud af loombands. Vi skal bruge nogle forskellige farver elastikker. Den her gang har vi lavet en i regnbuefarver. Vi skal bruge 12 røde, 8 orange, 8 gule, 8 grønne og 8 lyseblå og 8 mørkeblå og 8 af de lilla. Men først så skal vi lige gøre klar til at lave blyantholderen. Man tager den grønne af, sådan så at blyantholderen kan komme ned imellem hullerne, fordi den bliver jo lidt lang, så man skal have plads under. Så tager man sine røde elastikker og putter den på som et 8-tal på den første række, og så tager man næste elastik og putter på som et 8-tal, og en rød mere. Man kører sådan med uret rundt på de 4 i hjørnet, og den sidste på som et 8-tal. Så tager man den næste farve, det er den orange, sætter man på helt almindeligt, ikke som et 8-tal, men bare sådan helt almindeligt. Kører man igen sådan med uret rundt. Så kan man lige sådan skubbe dem lidt ned, så der er plads til den næste farve. Den næste farve putter man så på, det er gul. Sådan der, og lige skubber lidt, så der er plads til den. Sådan der, og den næste gule. Og så den sidste gule. Så har man 3 farver på, og 6 rækker i alt på holderen. Og så skal man tage de 2 nederste, og så bruge sin hæklepinde der. Og så tager man de 2 nederste elastikker, det er jo de 2 røde, fordi det var dem, man satte på først. Så tager man den op over de andre farver. Og så de næste 2. Og hvis I husker sådan at køre med uret rundt. Næste 2 derinde. Og så de sidste 2 røde. Det kan godt være lidt svært at få fat i. Man kan også godt, hvis man ikke kan få fat i begge 2 på en gang, så kan man godt tage den ene først, og så den anden op bagefter. Så skal man lige skubbe dem lidt ned, fordi nu skal vi have en farve mere på. Det er så den grønne, vi tager. Ja. Så sætter vi den på. Den er sådan set meget nem at lave. Så det er rigtig flot med regnbuens farver. Så tager man bare de 2 nederste igen. Det er orange den her gang. Og de næste 2 nederste. Vi kan lige prøve at vise, hvis det er svært at få fat i 2 elastikker på en gang, så kan man tage først en orange op, og så en orange mere. Så kan man nok gøre i stedet for at tage 2 på en gang. Og så mangler vi kun lige de sidste 2 der. Så skal vi lige skubbe lidt ned. Så kommer der en ny farve igen. Den lyseblå. Så kan vi den på. Det kan godt være lidt svært at få fat i. Nu må lige så fik han. Så skal vi have de røde elastikker op og hænge på hæklepinden. Så har man først den første pind af, og så næste der, og rundt der, så man får fat i alle
de røde elastikker ned. Og sådan der. Så hænger de alle sammen på de 4 elastikker der. De hænger på pinden. Du vil se. De hænger der på pinden. Og så tager man en blyant og stikker op i enden af den. Altså ikke der, hvor hæklenålen er, men op i den anden ende. Så presser man den lige så forsigtigt op igennem, sådan så den ikke ryger ud andre steder. Bare tager den lige så forsigtigt op af. Så kommer den ud oppe ved hæklenålen der på den ene side af hæklenålen. Jeg vil se, jeg vil lige vise, den er kommet ud oppe ved hæklenålen. Okay. Nu kommer den der. Når man så har fået blyanten helt op igennem, så skal man have den afsluttet. Så sætter man elastikkerne sådan ind over blyanten. Først de første 2, så tager man den ud eller af hæklenålen. Og så stikker man blyanten ind igennem de næste 2 elastikker. Sådan. Og så har man så fået sig en blyantholder.